folk har hørt om nonnens bøn, som bliver bedt af nonnerne i løn. Men skønt alle nonner, de er hellige, så er deres bønner vidt forskellige. Men når nonnerne skal have med distorpølse, ja, så beder de en fælles bøn med følelse, at den hele og lange rundt serveret bliver. For hvad dur den til, hvis den er skåret i skiver? Dette her, det er min yndlingsleg, bedre end når det er helligånden. Jeg mærker sådan komme op i mig. Når når uddør ikke, har jeg lært, munke heller ikke dessert. Begge har de levet i århundrede, uden indbyrdes at de sig mundrede. Altid ensom har jeg ladet mig fortælle, sidder munkerne der i deres celle. Jo, men svaret på, at de bliver flere og flere, er ved celledeling, lader de sig formere. Dette her, det er min yndlingsleg, bedre end når det er helligånden. Jeg mærker sådan komme op i mig. Så jeg tror en rigtig nonne ved, hvordan at man får munkene på glæd. Og er hun særlig krucifix på fingrene, så får hun hurtigt munkens klokker ringlende. Og tager de klostersolbærom til bønnemødet, ja, så vil munkerne når hurtigt komme i stødet. Og når munkene smider deres munkekutter, så skal I æde munk med se de bunkeputter. Dette her, det er min yndlingsleg, bedre end når det er helligånden. Jeg mærker sådan komme op i mig. Nonnen, som var ude at gå tur, mødte en matros bag klostrets mur. Før hun så sig om, så blev hun voldtaget. Prierinden, hun sagde, at det blev opdaget. Du skal suge saften ud af 10 citroner, og skønt det din brøde ikke ganske soner, ja, så fjerner det dog, sagde hun, og væsede det tilfredse udtryk, som du har i fjæset. Dette her, det er min yndlingsleg, bedre end når det er helligånden. Jeg mærker sådan komme op i mig.